Aalborg er en lækker studieby. I min optik der er den ikke for stor, og den er ikke for lille. Det er en billig by. Jeg har både kigget på, hvad det vil koste i Aarhus og hvad det vil koste i København. Og der er mange mennesker, der bruger næsten hele deres SU bare på deres husleje. Og heroppe, der bruger jeg lige omkring halvdelen af min SU. Jeg kan bo i en toværelseslejlighed på 50 kvadratmeter. Og det er en kulturel by, der er rigtig mange muligheder for at lave forskellige kulturelle ting og forskellige alternative ting. Så du kan næsten alt i den her by, selvom den ikke er så stor.